Åh, shit, jeg er død. Hvis jeg spawner i B10, skal jeg så løbe til højre eller venstre? De var lige flænket rundt om mig. Så spawner jeg i G9, så sidder der egentlig foran mig. Ja. Alle de E7 spawns jeg kan få. Der fik jeg tredje trick. Godt, B10. Hold kæft, det er tæt på basen, mand. Jeg blev død der ved den store kant af B-boxes. Jeg havde jo fokus på 2, så var der en, der lige var stod og gået rundt om mig. Det her, de springer bil i luften. Så. Det er jo kun gå B. Ej, lad os sige det på den måde, at Rafter og Stavsted skulle lede et stykke tid efter, hvor de var henne, selvom de vidste, hvor jeg kun det var i. Ja, men koordinat, det var også meget stort, når du går op i en skov. Det er du? Det var stort set en stor skov, der var deroppe, og så... Ja, jeg fik et B10, det var kanon. Hvem render uden for basen? Det er dem. Har du lootet ned i... Ja, lige ved basen. Jeg er jo lige freshborn. Ja, pas på med at gå ind. Du skal ikke gå ind, enten så... Hey. Jamen altså, for helvede. Hvad er der? Skudt? Ja, jeg stod lige ved basen, og... Om hvid jakke, det jeg ved ikke, hvad han ved. Ja, du har med hvid jakke, der skød mig. Jeg er 3 nu. Er du også dernede? Men du skal tænke på, at vi har en anden indgang også til basen. Jeg har D10 spawn. Fik jeg lige det bedste spawn af alle, og så bliver jeg skudt lige udenfor. Det viser ikke, der var B10. Det er ultra rare. Hvad kan jeg bruge det til? Er det granater, de kaster? Tror du? Ja, de er uudledet til biler. Er det ikke ham den vilde? Ah, men det var nemlig den retning han... Fint. Jeg håber de dør alle sammen. De får kraft i pikken. Lige deres røv mod klø og deres arme der for kort. De er ikke op på vores base. Drenge. D6. Lige foran vores jack, ikke også? Der lavet op i D1. Ja. Der er nogen, der har lavet et jordhul lige foran og smidt en masse scrap og shit ned i og skud. Jamen, det tør du da bare så. Ja. Og hvor meget er det så? Jeg render lige fra noget shit hernede og smider i jacket. Ja, det er godt. Ja, du. Hvad? Hvad hedder han? Reporteren. Det var ham, der skød mig. Derude. Og så, du har det på video, har du ikke?